90 i år, altså nummer 2 på Europa-ranglisten. Efterhånden blevet 32 år. Men har vel sin bedste sæson længe. Og så fik vi altså første heat afsted. Som du sagde, også dårlig start for Jesper Simonsen. Omvendt Chambers meget fint med. Jesper Simonsen ligger sidst i øjeblikket, så skal han komme til sidst. Det gør han altså også, Jesper Simonsen. Det er faktisk en udmærket afslutning af danskeren, og Chambers vinder på 10-21. Og sikkert videre. Ja, altså det lyver jo ikke, det her med han starter. Altså han mister faktisk et skridt. Jeg tror, det er andet eller tredje skridt. Han gik til det Jesper Simonsen, men det er næsten, hvad man kunne vente. Han er normalt ikke en særlig god starter, men vi kan se, at han har en eminent sprintudholdenhed. Det er sådan, at disse sprinter, disse 100-meterløbere, de topper. Deres tophastighed når de omkring de 70 meter, hvorefter de stille og roligt begynder at tabe fart. Og det, der kan se ud som om, at nogen de løber hurtigere, det er egentlig fordi alle de andre så småt begynder at gå i stå. Jesper Simonsen slutter rigtig godt, men igen kan vi se, der kan man se, at der mister han et halvt skridt. Og lad os så se, hvem der kommer med sammen med Chambers. Det gør i hvert fald Pugnon, og jeg tror også, at Kubacic får så kæmpet med sammen med... Er det Arraiz måske? Det tror jeg. Eller Velleba. Det var altså en modvind på 1,5 meter per sekund. 10-21 den officielle tid her for Dwain Chambers. Sidste EM for 4 år siden blev vundet på 9.99. Tyske mester Katarina Molitor vandt noget overraskende den titel foran Christina Oberkvøller, kastet over 64 meter ved den